Ja, altså, hvad var det, du sagde? Du vil gerne have en toiletstol at sidde på? Ja, lokumsnålen er blevet væk. Så jeg måtte klare mig med, at... Sprit hænder? Tids bane busk og sprit med en hænder. Du blev ikke antastet af politiet, mens du gjorde det? Nej, men det er fordi, at i nærheden af Struer Downtown, der er der et skur. Og vi har en nabobunker, hvor jeg snakkede med nabobunkeren om, at det var et udmærket sted, men de kunne stå tids i fred, uden at der var nogen, der kommer antastet en. Fordi alle de mennesker, der er ude i Struer, der kommer antastet en. Der er mange. Det er altså irriterende, når det sker. Over to. Men hvad så, folkens? Vi er tilbage, og vi har et... Nej, hvad fanden? Vi er sgu da tidligt på den, Lars. Altså, vi er ikke 5 timer den, ja. Før tid, eller sådan noget? Det er, fordi vi er flyttet til en anden tidszone. Eller også er det fordi, at... Var det mig, der skulle noget? Så skulle det rykkes hertil. Jeg tror lidt, vi begge to skal noget. Ja. Men vi er altså tilbage, fordi at vi har masser at se til. Magnus Heunicke, han var ude i går og fortælle, at nu bliver der lettet på lempelserne. Men det gjorde det så ikke helt alligevel. Så det kan vi tale lidt om. Hvornår her kommer biografen igen? Jeg føler jo nærmest ikke noget mere. Det er faktisk kulturen, der bliver åbnet op. Så det er kulturen. Så det kan vi tale lidt om. Så har vi så er der i Canada, hvor der simpelthen er en coronaskat, der indføres, hvis ikke man er blevet vaccineret. Og det er jo meget interessant, at man simpelthen kan tvinge folk til det. Så der er, jeg tror det var på første dag, var der 6.000 mennesker, der så stillede sig i kø. Og så fejrede deres sundhedsminister og sagde, I de så gode, jeg tror han er halvt fransk, I de sacre libidi, at vi har fået det her spike, og se hvor godt vores tiltag er, det bare sådan skræmmer folk til at gå ud og blive vaccineret. Og man kunne ikke købe hash eller alkohol, hvis ikke man fik en vaccine, var der vist også noget om. Jeg læste faktisk godt sådan et lille snippet fra en af de der artikler, men har de sådan et systembolaget i Quebec? Det ved jeg faktisk ikke. Det lyder lidt sådan, ikke? Eller også ligesom, at man skal vise sit ID. Ja, sådan noget retning. Så skal man vise sit vaccinebevis, for at man kan få lov at købe alkohol. Men altså, folk, der ikke vil støtte medicinalindustrien, og selvom man er ung og frisk og ikke fed, og faktisk ikke har brug for en vaccine, så skal man bare tværs ud for sindssygt. I Quebec i hvert fald. Også i Quebec. Så der er det, og så er der, jamen, der er sådan relativt mange ting. Så er der lidt opdatering på tandbørstemanden. Vi har tandbørstemanden, for der kommer selvfølgelig sandsynligvis noget dårligt ud af den her tandbørstesituation. Det kan vi lige gå ind i, at Politiforbundet har haft held til at lobbyere sig, eller tude sig til sandsynligvis ny lovgivning på området i forhold til at filme politiet. Så har jeg en artikel om børnene. Altså, vi har jo børnenes statsminister, så vi skal selvfølgelig have noget om børnene. Ja. Og der er nogle økonomer, der siger noget om, hvad det her undervisningstab nok har gjort for børnene. Ja. Ja, ikke for, nærmest imod børnene. Ja. Så har vi selvfølgelig din en coronanyhed til om gratister. Kunne du for eksempel tænke dig at komme en tur gratis på hotel? Jeg kan slet ikke komme på hotel i øjeblikket. Måske få noget gratis kost og logi. Jeg har virkelig undret mig over, hvorfor nogle gange, når jeg har været et eller andet sted henne, og lige skulle overnatte, så har der bare ikke været nogen fucking hoteller. Jeg tænkte, jamen hvorfor kan jeg ikke komme på hotel? Lad os tage Aarhus som et eksempel. Der er et wake-up, og der er et cabin, som er sådan to billige-ish. De er altid udsolgt. Og jeg fatter det ikke, de har aldrig været udsolgt før. Og det er sådan lidt, jamen lige nu rejser folk, ikke? Alle folk bliver hjemme, de skal ikke nogen sted. Men nu er alt bare fucking optaget. Er de blevet til corona-hoteller, måske? Det vil jeg jo formode, at det er. Altså, men okay, det sjove er med det her, det er, og det er også en syg fucking ting, det er, at de får 3 måltider om dagen. Som en del af det er, at de skal have 3 måltider om dagen, fordi de skal være på deres værelse. Det skal være hoteller. Skal vi lige tage den først? Bare fordi, ja, lad os bare tage den. Stor efterspørgsel på corona-situationen. Da jeg læste den her nyhed, der tænkte jeg, som den lille amatørøkonom jeg er, at det er sgu da indlysende, at tingene er, som de er i den her artikel. Der artiklen siger, stor efterspørgsel på corona-isolationspladser. Vi har aldrig haft så travlt som nu. Flere kommuner har fordoblet antallet af isolationspladser i starten af det nye år. Og så ser vi den glade... Jeg beskylder ham lidt for at være den glade gratist. Det er så, Jonas Lydeking. Ja, det lyder næsten Lydeking. Lydeking, det lyder som et rappernavn. Eller ja, det lyder sådan. Efterspørgselen på isolationsboliger til coronasmittet har aldrig været større. Sådan lyder det fra en række kommuner i hovedstadsområdet, som DR har været i kontakt med. Københavns Kommune har siden jul mere end fordoblet antallet af isolationspladser fra 400 til 1000 pladser i dag. Og altså, vi ved jo godt, en hotelværelse, der skal bookes ud igennem kommunen til lalleglade folk. Ja, man har basalt set nationaliseret 1000...
hotelpladser på sådan en lidt omvendt måde, hvor man selvfølgelig ikke har sagt, at nu tilhører det kommunen, men nu er det så skatteyderne i kommunen, der betaler for de her pladser. Der står så, vi får op til 300 henvendelser om dagen lige nu, og i forhold til, hvad vi tidligere har set, så er det rigtig meget, siger Jon Dahl, ikke Thomasson, men Pedersen, der er centerchef i Københavns Kommune. Også i Helsingør har man modtaget mange flere henvendelser end tidligere, og fordoblet antallet af isolationspladser fra 13 til 25. Og så ser man en anden nyhed herinde, det er om det samme, ikke? Men der får man så åbenbart også gratis kost og logi, det tror jeg ikke bliver nævnt i den anden nyhed her. Så man kan basalt set komme på hotel med kost og logi, hvis man bor i Københavns Kommune, har været testet positiv for corona, eller været i nær kontakt til en coronaramt, og det kan alle jo nærmest. Altså, der er 20.000 smittede om dagen, ikke? Så med lidt god vilje, så kan vi alle sammen være nær i en coronaramt. Hvis du ind på DR's artikel, så er der et billede, hvor de står og forbereder morgenmaden. Så hvis man kunne tænke sig at vide, hvad det er, de får til morgenmad på det hotellerne, så er der altså noget croissants, der er noget rugbrød, der er noget forskellige osteplate, halløjser, der er noget melon. Hjemme hos mig selv, der får jeg sgu ikke melon til morgenmad, må jeg sige. Det gør jeg sikkert ikke altid. Jeg er overhovedet for morgenmad. Altså, så det er sgu meget luksuriøst, det er meget godt gået. Men det er altså alle steder, hvor der er som del af planen, fordi de skal jo blive der, de er i isolation. Så hvis der er 1.000 mennesker, der i den her uge har været på isolationsplads i København, så er alle 1.000 mennesker, du skulle så være se 3.000 måltider. Det er bare sådan, tænk på alle de hjemløse mennesker, der bare sådan, fuck, jeg fucking håber, jeg snart får corona, så jeg kan komme på hotel og spise mad. Det er bare sådan, jeg er sikker på, at der er folk, der i højere grad har behov for det, end folk, der hoster lidt. Studerende måske, der kommer til København, starter op til vinterholdet og sommerholdet. Meget med dem, men corona, det betyder noget. Ja. Det slår alt andet, og når man tænker sig en lille bit smule om, som sådan den glade amatørøkonom, så kan man jo godt se, at udsigten til gratis morgenmad, gratis hotel, gratis mad, en dejlig varm seng, og alle de der dejlige ting, der nu er på et hotel, der er blevet gjort rent, og der er blevet redt op og sådan noget, det tiltrækker sgu da folk. Selvfølgelig gør det. Hvis det eneste, man skal kunne sige, det er, min onkel var covid-positiv den anden dag, og jeg var altså tæt på ham, men jeg gav ham hånden måske endda også. Skal man ikke være, så jeg tror, man skal testes positiv for at få et værelse. Det er faktisk ikke helt være testet positiv for corona, eller være i nær kontakt til en coronaram. Fuck, jeg skal sgu da luksus mit liv lidt op, så med morgenmad på sengen. Ja. Jeg kan da godt være, jeg har da været i nær kontakt. Så skal du ringe til 33 66 33 00, så kan du lige... Lars, jeg synes, du hostede lige før. Ej, jeg har været i nærkontakt nu, så for satan i helvede. Det er en sindssyg ting, det her, som man jo som fornuftigt menneske vil kunne forudse, vil blive misbrugt af gratister, der gerne vil have nogle sort nok gratis ting. Man kan vide, hvor meget man kan gøre det. Altså, det kunne faktisk være et sjovt ting at teste det så meget. Af. Altså, bare se, hvor lang tid kan jeg på hotel, fordi at lige blevet færdig med hotellet, hostet i hovedet af en hjemløs, han du tog godt nok ud. Ja. Ja, men det kan man jo godt. Kan man altså, godt jeg sagtens. Er ikke blevet vaccineret. Altså, jeg er blevet vaccineret på et tidspunkt, men jeg er jo ikke længere. Jeg er den, ikke længere vaccineret. Den virker ikke mere. Nej, det er lang tid siden. Du er x antal stik bagud. Ja, for mange. Ja. Der kommer jo snart 4 stik. Det kan vi også tage som artikel. Men det her til at starte med. Økonomisk set, rimelig dårlig idé. Det giver ingen mening. Hvis folk skal passe på sig selv, jamen så giver det da meget bedre mening, at lad os antage, at man bor sammen med nogle i et bofællesskab. Jamen så må man sgu da kunne klare sig selv stadigvæk. Eller hvis man er helt vildt bange for det, eller ens kammerat, som også er på bofællesskabet, har en far, som er syg med kol, så må man sige, når man kammerat, du må lige lade være med at ses med din far de næste 7 dage. Eller du må tage over og ses hos ham, og så kan være i corona-isolation. Det burde være de mennesker, som der er bange for at blive smittet, der bør være i isolation, og ikke de mennesker, der render rundt og er smittet. Særligt nu, hvor at, du ved, vi i bund og grund bare siger, at desto flere, der bliver smittet, desto lavere indlæggelsestal er der, desto lavere dødstal er der. Det er, altså ikke, det er ikke helt så slemt, som det har været. Det har været meget værre, nemlig. Og ja, det har været meget værre. Nu er det jo sådan en forkølelsessygdom. Men det er sjovt at læse den her. Vi kunne ikke udvide vores kassekredit, siger hotelejeren her, og vi kunne ikke låne penge. Da vi så et pressemøde om, at alle skulle have isolationspladser, så tænkte jeg, vi laver det om til et corona-hotel. Og det er gået rigtig godt, siger Annette Buch Pedersen. Så skal jeg komme med en Lars-analogi? Det er ligesom, hvis jeg står her, og så slår jeg dig i hovedet, og så bagefter så siger jeg, her har du et plaster.
Det er nemlig rigtigt. Det var det, jeg kunne have fundet på at sagt. Så det er faktisk en sådan lidt blød måde bare at nationalisere hotelbranchen på og gøre staten større. Det er, ja, ødelægge dem, og så, men så kan vi komme ind under staten, dejlige, trygge vinge, ved at vi laver et eller andet tåbeligt, der ikke skaber nogen værdi, så bliver vi corona-hotel. Og hvem er det egentlig, altså, det henvender sig til i virkeligheden? Man kunne måske finde sådan nogle corner cases, hvor det ville være fornuftigt, ikke? Og hvis jeg og min syge gamle mormor boede sammen, lad os sige, hun levede stadigvæk og var syg og gammel. Ja. Og jeg ikke havde nogen som helst andre muligheder for at bo nogen som helst andre steder overhovedet i hele verden. Og jeg havde fået corona, og mit alternativ var at så tage hjem og hoste på min gamle syge mormor, fordi vi boede sammen i en toværelses lejlighed. Så brugte man 450 kroner om dagen på at bo på cabin? Ja, så kunne man sige, så var der et eller andet argument for, okay, så skulle jeg nok være et andet sted end lige hjemme hos hende. Men hvor mange mennesker gælder det her for? Altså, hvor mange mennesker har ikke anden mulighed end at sutte på statspatten på et coronahotel? Det synes jeg, 1000 mennesker. Ja, åbenbart. Om ugen. CH Bjerre sender 20 kroner og skriver, hej mor. Hej. Hej. Det er ret voldsomt, men altså, jeg kan godt forstå det fra hotellernes side, at i en lavsæsonperiode, som januar jo vil formodes at være, jeg ved ikke en skid om hoteller, men jeg vil formode, at der i januar ikke er det sted, hvor man har allerflest folk boende, at lad os sige, et hotel, der normalt har, I don't know, 50 pladser eller 100 pladser, lige pludselig kan få booket hele lortet ud, i stedet for at det kun bliver booket 20%. Så for dem, der er det bare god business. Ja, for dem er det, men det er jo sådan set sådan crony-kapitalisme af værste skuffe, ikke? Altså, at man bare bliver gode venner med staten, og så får man egentlig bare skattepenge af andre mennesker på andre menneskers bekostning, så selvfølgelig. Vi får også penge af andre mennesker. Men det er frivilligt dog. Og det er Radioactive Goat, der frivilligt sender os 500 kroner og skriver, det er sgu en syg verden, vi begyndte at leve i. Keep it up, boys. Tusind tak for 500 kroner. Tak til den radioaktive ged. Det er den radioaktive super pænt af dig. Jamen altså, skal vi vade mere rundt i den, eller skal vi hoppe ind i noget andet? Jeg synes, vi skal hoppe ind i noget andet. Måske også noget, som en del mennesker har fulgt med i, og måske ikke rigtig har fået en opfølgning på, fordi vi ser lige en lille video først. Ja, lad os gøre det. Og så kan vi snakke om det, vi skal snakke om. Noget, det der. Gå væk. Hvad er det for noget? Hvis det er, der er åbent igen, så står den med staven, der kommer ud. Forstår du det? Trusler alligevel. Du må gerne svare. Ja. Vi skal slappe af. Så skal vi gå væk. Vi skal komme ud til os. Nej, jeg spørger dig direkte. Kan du have det godt? Ja, gå væk. Lad være med det der. Hvad er det for noget, mand? Hvad er det, der sker? Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad er det? Hvad er det? Jeg er ude der 4 gange med politiforretning her. Hvad er det, jeg gør? Jeg vil bare lige have min sko. Hvad er det? Jeg lurer dig fra, at du ikke er ret. Hvad er det for noget? Altså voldsomt. Altså, jeg er fuldstændig sygt. Og det kan man måske huske noget om fra sidste år, at den her... For i år stod der 2020. Var det... tiden går så hurtigt. Jeg bliver så gammel, og tiden går så hurtigt. Det kan man nok huske noget om, den her episode med tandbørstemanden i en lejlighed. Og jeg har også gennemgået det i en video på min egen kanal, hvor jeg kommer frem til, at jeg simpelthen ikke kan se, at det her det er proportional magtanvendelse. Det er lidt svært at se, hvad der sådan sker inde bagved, men det virker som om, at politimanden skubber til den her person, og så i det, at personen taber balancen, tager personen fat i politimandens, det bliver så højre underarm, sådan, som sådan en automatreaktion. Det er sådan, som jeg ser det. Man kan se det på alle mulige måder. Men der kom så det ud af det, efter den her situation, som mange ikke ved, at politimanden blev ikke pure frikendt, men den uafhængige politiklagemyndighed mente ikke, at der var rigtig noget at komme efter. Surprise. Udover, at de udtalte, at han ikke havde opført sig hensigtsmæssigt. Ham her, politimanden M, hedder han. Mm. Og grund til, at jeg ved, at han hedder M, eller han bliver kaldt det, det er... Han hedder Møns. Det er Møns. Ja, jeg tror ikke, han hedder Møns. Det er nemlig, at dansk politi har taget det her op, fordi dansk politi, de har sådan lidt et tema med... som man også har kunne se på min egen kanal, jeg sidder og laver en masse reklame her, men dansk politi og politiforbundet og politiet generelt har sådan lidt en lyst til, at det skal være ulovligt at filme politiet, fordi de bryder sig ikke om, at folk kan se, hvad de laver. Og så kalder de det chikane, og de kalder det noget, der er ude af kontekst og alt muligt ting. Men ham her, betjenten, vi så i klippet, han er et tema i deres artikel her. Jeg synes, vi skal læse lidt fra dansk politi. Det er deres fagblad.
pause fra beredskabet efter udhængning på internettet. Du er alt for udsat på gaden, og beredskabet, det er bare dem, der kører rundt og tager sig af musik til ulempe og færdselsuheld og alt sådan nogle ting. Når man ringer 112, så kommer de, medmindre det er et eller andet helt vildt. Trods frifindelse, og der står så en, hvad hedder det, flueben, ikke flueben, godstegn, situationstegn, om frifindelsen, fordi at DUP er jo en, det er dem, der efterforsker, de kan sådan set hverken sigte eller noget som helst, de kan kun hvidvaske sådan nogle situationer her, og det gør de rigtig tit, også så tit, at man tænker, kan det virkelig være rigtigt? Nå, trods frifindelse i DUP føler politibetjent fra tandbørstevideo, der fik stor opmærksomhed på sociale medier og i flere, medier, slet ikke passet godt nok på. Hverken af lovgivningen eller sin arbejdsplads. På sociale medier kan folk identificere dig og hænge dig ud, som det passer dem, uden at det får nogen som helst konsekvenser. Det er utroligt stressende og demotiverende, fortæller den 28-årige politibetjent M. Så han hælder altså vand ud af ørerne i Dansk Politis eget fagblad, og der er også andre medier, der har taget den her historie op. Jeg tror BT eller Ekstrabladet også har sådan en citathistorie om det her. Så han tuder rigtig, rigtig meget, og det kan I selv gå ind og læse hos Dansk Politi. Men altså, det korte og det lange er, at han ikke synes, at det er værd at være på gaden, så nu er han rykket et andet sted hen, så han ikke har direkte borgerkontakt. Det var en rigtig god idé. Ja, og en god idé. da jeg læste her, tænkte jeg, okay, den uafhængige politiklagemyndighed virker ikke, fordi de blåstempler nærmest. Men folket har virket, at man har hængt ham ud, fordi at han jo tydeligvis har handlet helt forkert. Ja, præcis. Det er åbenbart det, som de siger, at de er imod og tuder rigtig meget over, viser, at det faktisk er det, der virker, fordi at der kommer offentlighed om, hvad politiet går og laver, og så de dårlige folk i politiet, de føler sig så udstillet, at de nogle gange holder op med at have borgerkontakt, hvilket jeg synes er en fantastisk idé. Der er så kommet mere ud af det, fordi at den her lavine af ting, den ender garanteret i noget, der ikke er særlig godt for nogen. Fordi Politiforbundet har den her artikel. Minister ønsker input fra Politiforbundet til at få stoppet digital chikane af politifolk. Politiforbundet og Fagbladet Dansk Politi har gennem længere tid sat fokus på problemet med, læs lobbyeret for, at loven skal strammes, at politifolk bliver chikaneret i forbindelse med deres arbejde. Og det, de kalder chikane, kalder jeg gennemsigtighed i den offentlige forvaltning. Altså, at man har lov til at filme voldsmonopolet på arbejde, og så kan man så tage... Voldsmonopolet? Jamen, de har jo et monopol på vold, så det er de sådan set. Chikanen er især stigende på sociale medier og på hjemmesider, hvor videoklip af politifolk lægges ud med det formål at chikanere og identificere dem. Også andre offentligt ansatte, som socialrådgiver og hjemmehjælpere, oplever chikanerende optagelser. Ja, nok i noget mindre grad. Derfor ønsker justitsminister Nick Hækkerup nu en dialog med de relevante organisationer herunder Politiforbundet om, hvad der kan gøres. Og så står der her. Lad mig gætte. Noget, der kan gøres, det er, at man kan have kamera på, men kun når man selv vælger at tænde det. Det er i hvert fald en af de ting, som Dansk Politi de har et forsøg med over i det jyske, tror jeg. Der har de nemlig kamera på deres uniformer, nogle af dem, men som du siger, som de selv kan slukke og tænde for. Ja. Og det helt vildt morsomme, det er, jeg så et citat fra en af dem, der bruger de her kameraer, man selv kan slukke og tænde for, at han synes, det er godt, fordi at borgerne opfører sig pænere, når de ved, at de bliver filmet. Og så tænkte jeg, spejl! Mm. Når borgerne har et kamera, de også selv kan tænde og slukke for, så opfører politiet sig også nogle gange bedre, end de ellers ville have kunnet. Men lad os læse videre i den her lille artikel. Og tager du en Pepsi Max med til mig? Eller, min yndlings? Tak skal du have. Jamen, det går nok. Så bliver jeg ikke så hyper. I mine øjne er det chikane af offentligt ansatte, som er med til at passe på os alle sammen. Dybt uacceptabelt og samfundsskadeligt, og derfor vil jeg bede mit embedsværk om at drøfte med de relevante organisationer, hvordan vi bedst muligt kan sætte ind over for det her problem. Sådan sagde Nick Hækkerup til P1. Vi tager det lige igen. De offentligt ansatte, som er med til at passe på os alle sammen,
har manden ikke været til stede i en 10-20 år, og specielt i 2 år af nyere dansk historie. Politiet og myndighederne har jo ikke været til for at passe på os. De har chikaneret almindelige erhvervsdrivende. De har fået børns mentale sundhed til at gå lige direkte i kælderen. Man kan se store stigninger i indberetninger om mistrivsel hos børn. Man har ikke kunnet sidde og drikke en øl sammen med sine 5 venner hjemme i sin egen garage. Ej, 5 venner, jeg tror de var 10 venner. De var over 10 hjemme i en eller anden persons garage, som politiet så brød ind i og forhindrede dem i at sidde på privat grund og drikke øl. Jeg har selv været til en fest, der burde være grundlovsmæssigt beskyttet, fordi den er under tag. Kom politiet også, fordi vi gjorde det til en aktivistisk begivenhed, som vi filmede, kom politiet også og trådte på ens grundlovssikrede rettigheder. Man kunne ikke gå en tur i skoven med sine 5 venner, så ville politiet også komme og tage fat i en og sige, det må du ikke. De kørte rundt i Fælledparken i mandskabsvogne. Altså ind i en lille bitte græsareal, der engang har været fuld af kvæg og sådan noget. Nu kan folk lege og spille kongespil, hvis der var nogen, der spillede kongespil med, hvad det var, 6 mennesker, og der kun måtte være 5, eller hvad fanden det var, der måtte være, det var. Du ved, så kom de og brød op, og så fik man en bøde på, jeg glemte, hvor mange penge det var. Jeg tror, det højeste bøde var det 2.500 eller sådan noget? Det var sådan rimelig høje bøder. Altså for at man spillede kongespil. Ja, der var også et eksempel med, at der var nogen, der stod og ventede på en af de der vandbusser på Islands Brygge. Og så stod man, folk stod i kø, fordi de skulle stå et eller andet sted tæt på, hvordan der færge den kunne komme ind. Så kom politiet også og gav dem bøder. Og politiet har misbrugt den her lovgivning til at lukke Christiania ned, fordi der var smitten åbenbart ekstra høj. Ja. Så har man brugt det som sådan en slet skjult måde at komme efter folk, der røg det forkerte på og sådan noget. Så når justitsministeren siger, at det er chikane af offentligt ansatte, og at de er med til at passe på os alle sammen, så at man skal lige tage det inverse af det her, så lige minus første, fordi det er chikane af borgerne i Danmark, og myndighederne er ikke med til at passe på os. De gør noget aktivt for ikke at passe på os. Men for dem at se, der har det jo været et spørgsmål om, at man har passet på folk i forhold. Altså, de har jo følt, at de har passet på en, og så har bivirkningen bare været så stor, at det har været værre end... Ja. Det har været som, at jeg ser... Nu elsker jeg at komme med en analogi igen, ikke? Der sidder en humlebi på kinden af dig, og jeg vil gerne forhindre dig i at blive stukket, fordi... Så hugger du hovedet af mig. Ja, så hugger jeg hovedet af dig. Pølsedag. Eller slå humlebien med en lægtehammer eller et eller andet. Ja. Det har jo været sådan den model, som myndighederne har brugt. Men nu kan vi altså godt fornemme, hvor det går hen, synes jeg. Det er nemlig, at justitsministeren virker rigtig lydhør over for dem, der chikanerer folk, til at lave lovgivning, så folk, altså så almindelige mennesker i Danmark ikke har en mulighed for at dokumentere, at der sker forkerte og moralsk angribelige og også ulovlige ting. Så jeg er, ligesom jeg har været hele tiden, ret bange for, at det her det kommer til at betyde, at det jeg gjorde op i Struer, der hvor jeg filmede en politibetjent, fordi han kom hen til mig, fordi jeg var ved at tisse i en busk, at det vil jeg ikke kunne længere, fordi så vil han kunne sige, det der, det er chikane af mig, og loven siger, at det er mig, der bestemmer, hvornår det er chikane, så nu er du sigtet for at filme politiet. Jeg er så bange for, at det kommer til at ske, fordi når Nick Hækkerup, han går ud og spørger de relevante organisationer, så er det jo lidt ligesom at gå ind til Bøllen i skolegården og spørge, hey Bøllen i skolegården, hvad kunne du tænke dig, vi gjorde for, at det blev nemmere for dig at være bølle? Mm. Og så kunne han jo godt sige, ja, jeg synes det er irriterende, at dem, jeg mobber i skolegården, de kan dokumentere, at jeg mobber dem, så er du ikke bare sød at gøre noget ved det? Fordi det synes jeg vil være en god idé at få gjort det lovligt. Det er sådan, jeg synes nærmest, det er sådan, det er i den her situation. Jeg er hunderad for, at Nick Hækkerup, manden, der siger, at overvågning er lige med frihed, prøv at søge på det på Google. Han har sagt det på Folketingets talerstol. Han har også sagt, vi lytter kun til de eksperter, vi er enige i. Altså, han er fuld af gode ting, han siger, uden at tænke sig så meget om. Ja. Så jeg tror godt, desværre, at han kan få noget rigtig grimt til at ske i forhold til borgernes rettigheder. Det er den omvendte verden, og det er hæsligt, at vi går i den retning, men jeg synes, at det er den retning, som bare den her udvikling, jeg selv har været med til at kommentere på i nogle år efterhånden, det er nok den vej, det går. Det er, at det skal være ulovligt. Ja, altså, hvis vi skulle se på, hvad løsningen bare er, så i min verden, der hedder den, jeg ved godt, din løsning er lidt mere ekstrem, men den nemme løsning lige nu er bare, at alle politibetjente bliver udstyret med et kamera, og så skal det kamera være tændt. Ja. Altid. Altså, jeg er overhovedet ikke uenig. Mindre de teaser eller sådan noget. Men ellers så skal det være tændt. Det skal være tændt hele tiden. Også når de sidder i deres patruljevogn, og de snakker om tingene. Det skal være tændt fucking all the time. Det er et spørgsmål, om man proaktivt tænder det, når der er en, der er irriterende.
fordi politiet kan også være irriterende. Og jeg, modsat dig, så tror jeg, at størstedelen af politiet faktisk er, ja, de lytter til regeringen og gør, hvad der bliver sagt, sådan noget, men jeg tror, at de er, og selvom det er dårlige tiltag, men jeg tror altså, at det er meget flinke mennesker. Jeg tror ikke, at størstedelen af dem er nogle røvhuller. Jeg tror, der er nogen, ligesom ham, tandbørstemandens fjende der, som er nogle kæmpe klovne. Altså han er en kæmpe klovn. Han opfører sig som sådan en rigtig koge, hvad ved du? Sådan en rigtig gadesoldat. Ja, så men ganske enkelt bare smide kamera på alle, fordi så holder det folk i skak i forhold til, at det kan være, at man så stopper nogen fra at eskalere en situation med noget, man helst gerne vil have undgået, bliver eskaleret. Og det samme med politiet. Så holder det begge sider i skak. Altså på en meget bedre måde. Men det vil politiet jo ikke have. De har jo været ude, og der har jo været luftet tanker om de her kropskameraer, som man ikke kunne slukke. Og det var den tidligere politiformands person, Claus Oxfeldt. Det var han ude og himle op om, at nej, det er mistillid til politiet. Og ja, man skal have mistillid til magthaverne. Magthaverne har simpelthen så stor indflydelse på en, så stor magt over en, at hvis man ikke har mistillid til magthaverne, så er der et eller andet, man bare ikke har forstået, fordi et nogenlunde liberalt samfund bygger basalt set på, at man har mistillid til dem, der har rigtig meget magt. Når man først får tillid til dem, så kommer man et rigtig grimt sted hen. Så altid mistillid til magthæverne, det er et meget, meget sundt princip. Det synes jeg er et fint sted at runde den del af. Der bliver spurgt i chatten, om vi allerede har været inde over vaccineskatten. Det har vi ikke nu, men det kan vi komme. Først så skal vi lige sige tusind tak til gode gamle Palle Kløberg, der sender 20 kroner og skriver, skal skrive bachelor om, hvor dårligt det er. Om, hvor dårligt vejret er? Politiet, eller? Vejret er i hvert fald ikke dårligt. Det har været dejligt. Det er godt, det er. Ja. Og så har vi også fra Jannik, der sender 100 kroner. Så tak til Jannik Helberg for de 100 kroner. Jamen, det er jo utroligt, hvor mange penge, vi kan skrabe sammen på 25 minutter og 56 sekunder. Vi stopper nu. Ja, vi stopper nu. Vi kan ikke, den gode afrikanske tankegang. Det er bare sådan, har jeg penge nok til i dag? Kona Matata. Stop. Lad os tage det med Quebec. Så jeg har en engelsk en her. Så nu tager jeg også på engelsk. Den er faktisk... jeg havde også en på norsk, men jeg tror bedre... Jeg havde også en på norsk. Du der, jeg fandt den? Nej. Jo, hvor griner den? Nå, hvor skægt. Jamen, jeg fandt også... men der er en video, kan jeg se. Jamen, det er deres sundhedsminister. Han ser sådan ud. Han er en grisk dude. Nu ser vi lige her. Quebec, vaccine. Nu prøver jeg simpelthen ikke at finde en ny artikel. Eller så har du artiklen der, så kan det være, at du vil tage den. Jamen, jeg tror, Quebec plan to tax the, yes, the Toronto Star. Skal vi ikke lige se, hvad... jeg har overhovedet ikke set videoen, så det bliver true jeg reaction. Har også jeg har et tweet, vi skal gennemgå også bagefter. Okay, ja, vi kører. The vaccine is the key to fight the virus. This is why we're looking for a health contribution for adults who refuse to be vaccinated for non-medical reasons. Those who refuse to receive their first dose in the coming weeks will have to pay a new health contribution. On this unvaccinated tax, this is really unprecedented for Quebec, for Canada, to levy a healthcare premium on someone who's unvaccinated. I mean, I know we do similar things with cigarettes. They're taxed. People who smoke have to pay more for them, but they don't have to pay more for healthcare. How do you expect to roll this out? There's going to be a lot of legal challenges to this, ethical challenges. What if someone can't afford it? They're unvaccinated. That's their choice. How are you going to manage this? This is a big deal. Okay. Yes, it's a big deal. If you look at what's happening in other countries or other states, everybody is trying to find a solution, a question of equity. Because right now, these people, they put a very... These people, som om han sidder og taler om, ja, om jøderne nærmest. Nå, videre. Ja. Very important burden on our healthcare network. And I think it's normal that the majority of the population is asking that there be a consequence. And yes, we will continue to look at spreading the use of the vaccine passport. But I think we have to go further. And I think that right now, it's a question also of fairness
for the 90% of the population. It's a question of fairness. Nå, vi stopper ham der, fordi jeg tror godt, vi kan forstå, hvor han vil hen. Det er nok det, noget af det mest totalitære shit, jeg har set rigtig længe. Det er fucking fuldstændig vanvittigt. Og det virker ikke. Okay, så dengang, at man... var det Belgien, der havde... Der skræmte... Der har været en masse skræmmekampagne i hvert fald. Det virker ikke som en skræmmekampagne, hvor de trækker tilbage, hvor de sådan siger, nå, men det her gør vi om et halvt år, hvis ikke. Det her det er mere sådan en, nå, venner, så er det nu. Og ellers så er det bare sur røv. Jeg synes, det er helt vildt sindssygt. Han skriver ind på Twitter, jeg lige sender den her, han skriver det godt nok på fransk, men nu må vi lige... Vores lytter og seer er jo... Han skriver, le prisé de RDVP. Han skriver, vacciner, aftaler, appointments for first dose fortsætter med at stige omkring 5.000. Fik deres vaccine den 10. januar, 7.000 fik det i går. Og det er bare sådan en... Altså, okay, jeg kan ikke lige komme ind på den artikel, jeg havde i går. Der var ellers nogle gode datapunkter. Men det kort og langt, det er bare, at det, de måler på, er udelukkende i vacciner. De måler ikke på... det, når der tales om det, når ham dyvden der taler om det, som du også siger, ligner en meget sund marker, så er det sådan lidt, ja, det gør han godt nok. Når der bliver talt om det, så bliver der ikke talt om, om hvor mange indlæggelser, hvor det hele handler om spredning, og det hele handler om vacciner, så det er de to datapunkter, som de kigger på, og som de siger, det er vigtigt, at spredning ikke stiger meget højere, og at vaccinerne de kommer meget højere. Hvor det sådan lidt, det vigtigste burde vel fucking være, om folk dør af det, om folk ender med, eller hvis man ikke dør af det, men så har kroniske smerter resten af livet, eller et eller andet i den der stil. Det er jo tydeligvis ikke det, der foregår. Så jo, det går ikke særlig godt i Canada. Men man skal, det her det er for vildt. Altså. Og det viser også lidt måden at tænke kollektivistisk på, ikke? Fordi det her, det hvis man var en god liberal person, så kunne man sige, okay, der er folk, der ikke vil lade sig vaccinere. Lad os give dem mulighed for at træde ud af det almindelige sundhedssystem, og så giver vi dem en skatterabat, sådan at de ikke skal betale for det system, som vi er en del af. Så må de selv administrere deres penge på det område, og selv tage deres chancer, om man så må sige, administrere deres sundhed og behandling. Men det er jo aldrig, aldrig, aldrig det, der bliver løsningen. Løsningen er altid, staten skal være større. Vi skal floppere flere penge ud af folk. Vi skal tage flere friheder fra folk. Aldrig nogensinde det modsatte, hvor man siger, at er det jeres eget valg. Nu giver vi jer jeres penge, og så må I selv bare sådan go on your merry way. Sådan er det aldrig jo. Det er altid den modsatte vej, det går. Og det er heldigvis ikke sådan noget, vi har excelleret i herhjemme. Jeg har da ikke hørt nogen europæiske lande eller nogle danske politikere tale om en ekstra skat på vaccinationer, men det er meget fristende for sådan en socialdemokratisk storstatspolitiker at tænke, kæmpe god mulighed for at udskamme nogle folk og tage nogle flere penge fra dem. Men det kommer bare ikke til at ske, tror jeg, fordi at hvis nu, at de stadigvæk havde medvind i det, og det er tydeligvis, jeg så har læst nogle artikler om det på Indblik i går aftes, og de har ikke medvind på længere. Altså, socialdemokratisk regering har ikke længere folks støtte omkring coronasituationen. Folk er blevet ligeglade med det i højere og højere grad, så det er overhovedet ikke det rigtige. For dem, de vil jo gerne, for dem, der handler det ikke, og jeg ved godt, der er nogen, der tror, at Mette Frederiksen spiser baby og alt muligt. Der er ikke en skid med noget som helst, der gør. Alle konspirationsteorien kan vi lægge bag os. Det hele handler om, hun er en karrierekvinde, der gerne vil tjene en masse penge og have en masse magt. That's about fucking it. Det er nærmest for hende. Det er ikke et spørgsmål om, hun skal leve for evigt, fordi hun drikker babyblod. Det handler ikke om noget som helst. Jeg tror nærmest ikke, penge er så meget et spørgsmål for de mennesker. Magt. Jeg tror, det er magten, de er drevet af. Men magten er så... Men lad os lige tage... I Canada er 38 millioner mennesker. Og de har de steget fra 30 dage siden fra omkring 1.500... der lå på hospitalet til nogen omkring 6.000, så deres hospitalsystem er jo ekstremt, det er markant mange mennesker, der ligger på hospitalet lige nu, men det er stadigvæk et spørgsmål om, at deres døde, igen, hvis vi lige tager den her de sidste 30 dage, der er der fra omkring 9 til 20 døde om dagen, for 30 dage siden til nu, hvor der er sådan noget 70-80 døde om dagen, hvor det er stadigvæk i et land med 38 millioner mennesker. Altså det er sådan, jeg synes, det er ekstremt uproportionelt, at man kan tillade sig at sige, jamen så går vi ind, og så beskatter vi alle jer, som der vælger at ikke gå med på den samme præmis. Altså hvis man læser nyhederne bare en lille smule, og så ser, jamen de her vacciner er ekstremt ineffektive lige nu. De er meget mere, meget mere, de er stadigvæk dårlige, men de var mere effektive for et halvt år siden. End inden mutationerne Delta, Omicron kom,
Så ja, de der tal, de siger ikke nødvendigvis særlig meget, fordi hvem er det, der dør? Hvor gamle er de? Hvad fejler de? Hvor mange dør der normalt i Canada af luftvejssygdomme og den slags ting? Og i Danmark alene, som det her knap 6 millioner menneskers store land, dør der omkring 55.000 om året. Så, og så Canada er så 6 gange så stort. Så 6 gange 3, det er omkring 400.000 mennesker, der må dø om året i Canada, sådan hvis de følger de danske dødsrater. Så et eller andet skal folk dø af, men det er åbenbart ikke godt nok til politikerne, fordi de kan bruge det imod os til at tage pengene og friheden fra os. Jeg er simpelthen nødt til at gå ind og så lige være politi her i chatten. Der er masser konspirationsteorier, der kører i forhold til, at man kan se, at tatovører kan se på huden, hvis man er blevet vaccineret. Det kan man ikke. Der er ikke nogen ændring i huden, når man er blevet vaccineret. Og nej, der bliver også skrevet en masse om Mette Frederiksen spiser babyer. Der er ikke nogen, der spiser babyer. Kannibaler spiser babyer. Mette Frederiksen er ret overbevist om, ikke en kannibal. Det var tydeligvis en joke. Calm down, people. Calm down. Det handler om, er, at det er et åndssvagt, at man smider en skat på. Og ja, det er åndssvagt, at man får folk til at få en vaccine, som gør medicinalindustrien, skaffer dem flere penge og gør, at et land som Danmark for eksempel bare ender med at få et skridt tættere på en depression i stedet for på en almindelig nedtur. Så det er det handler om. Det handler ikke så meget om, at det bliver sådan Tjernobyl noget med, at vi render rundt ligesom Pripyat og får kæmpe gulerødder og ekstra øjne i. Sagde du kæmpe gulerødder? Det er værd at forfølge. Ja, der, så kan man fodre flere folk. Nå, så du ved, bare lige chill. Men det bringer jo sig videre til andre kedelige ting i forhold til, til børnene for eksempel. Og når man siger, at børnene er statsminister, så skulle man tro, at hun gjorde noget vigtigt for børnene. Jeg fandt den her artikel, den er godt nok fra i sommer. Men jeg synes, det er noget, der ikke er, der er sagt særlig meget om i forhold til, hvilke konsekvenser det her har for folk, der ikke er 82 år og ramt af en lungesygdom i forvejen. Fordi der bliver spurgt ind på folkeskolen.dk, er eleverne ramt for livet, altså med det her undervisningstab, de har? Og der siger en økonom, han skriver det her. Spørger man tidligere overvismand og professor i økonomi ved Aarhus Universitet, Torben M. Andersen, der også er formand for regeringens økonomiske ekspertgruppe under coronakrisen, er det dog relevant at undersøge de økonomiske konsekvenser af elevers læringstab. Rent faktisk indgik læringstabseffekten som et argument i det ekspertgruppeudspil, der tidligere på året dannede tæt afsæt for den genåbningsplan, hvor det blev besluttet først at prioritere 0-4. Klasserne tilbage i skolen, påpeger han. Og så siger han det her, men der findes mig bekendt ikke egentlig danske analyser af det. Det er ikke helt nemt at sætte tal på og kvalificere det, men der er noget, der tyder på, at der kan være nogle effekter, måske især for børn med mindre stærk baggrund, altså fra børnefamilier, hvor måske ingen af forældrene har uddannelse eller arbejde. Eller kan tale dansk, for den sags skyld. Og så skriver artiklen, en stor hollandsk undersøgelse fra oktober viste sidste år, at eleverne gennemsnitligt har oplevet et læringstab, der svarer til en femtedel af et skoleår efter en periode på 8 ugers nedlukning. Læringstabet er på op til 55% større blandt elever fra familier med lavere eller ingen uddannelse. Og så kommer man ned til, at OECD, altså den her organisation for sikkerhed og samarbejde, jeg kan ikke huske, hvad det står for, i hvert fald en stor organisation med en masse midler, der konkluderer, nu skal jeg se, om jeg lige kan finde det, at, nu kan jeg ikke finde det, men at de her børn står til at få et 3% lavere livstidsindkomst igennem deres, deres liv, fordi de har gået glip af noget skoling, da de var små. Ja, selvfølgelig har ting en konsekvens, og så dem, der siger, hvorfor kan jeg ikke finde de der 3% nu? Nå. Imens du kigger på det, så kan jeg bare lige kaste ind. Prøv at tænke på den sociale intelligens. Hvor lavere den kommer til at være? Ja, fordi hvis du har brugt meget 2 eller 3, eller hvor meget det ender med at være år, på at være sammen med din mor og din far, og det er fucking det, og måske, du ved, hver halve år får lov at gå en lille smule til spejder, så bliver man fucking bimselået. Altså det er sådan, hvis ikke, hvad er det? Inden man er 3 år, hvis ikke man kan socialisere, eller 2,5, hvis ikke man gør sig umage med at prøve at få de voksne til at grine, og man gerne vil være liked af andre folk og sådan noget, så er man bare fucked. Altså, det er sådan, for det er der, ens hjerne, den gør det.
så lukker lortet ned. Så hvis du render rundt og har en baby, som, lad os sige, der er coronarestriktioner de næste 2 år, og jeg fik en baby i morgen, og jeg er fandme lovet for, at jeg rykkede et eller andet sted hen, hvor den baby gerne måtte være sammen med nogle andre babyer, og de skulle fandme lege, og de skulle hygge sig, og der skulle bare køres fucking på med det der indlæring. Det der, det er helt galt. Altså ikke kun med skolen, men også med det sociale. Hele, altså alle de mange intelligenser kommer til at være lavere sat på grund af, at vi ikke er sammen med nogen andre. Og jeg fandt det her. Det er bare fordi, de skrev 3% med TRI og ikke et tretal. Mens de præcise læringstab endnu ikke er kendt, tyder eksisterende forskning på, at eleverne fra 1. til 12. årgang, der er berørt af nedlukningerne, kan forvente omkring 3% lavere indkomst i hele deres levetid. Bum, der har man lige sat nogle børn endnu mere bagud end... Og hvem tænker på det? Det er der ingen, der gør. Der er ingen, der rigtig problematiserer det, eller har det som en politikpunkt. Det er jo åbenbart ligegyldigt med børnene. Men det handler... Fuck dem. Okay, og de har sagt fuck børnene hele tiden. Nu kaster jeg noget ud, som jeg ikke tror, jeg har... Jeg tror, vi har snakket om det. Jeg tror ikke, jeg har snakket om det i detalje på podcast. Nu tager vi den bare. Der har været et initiativ i en kommune i Danmark, som jeg har været associeret med i forhold til at gøre, at unge, der havde en anden etnisk herkomst, og mor og far, der ikke kunne lære dem hverken dansk eller matematik, de unge mennesker, det vil sige folk, der gik i folkeskolen, 7. og 9. klasse, nogle, og 10. klasse, de kom på det her læringskursus. Det var 5 dage, og det var bare fucking hardcore. Nu lærer du at gange og dividere, nu lærer du, hvad en konsonant er, eller vokal. Du lærer de ting, som man ligesom skal kunne for at kunne blive erklæret læringsparat, for at kunne gå på gymnasiet. Hvis ikke man bliver erklæret læringsparat, så kan man ikke komme på gymnasiet, så kommer du ikke til... Særligt for unge indvandrere. Statistikkerne er rimelig klare. Det er ikke et spørgsmål om, at jeg er racist eller noget som helst. Hvis unge indvandrere ikke kommer videre på gymnasiet, så er der en god chance for, at de ender i kriminalitet. Det er statistikkerne, og det er ikke et spørgsmål om, at jeg så er pisse tavlig. Det handler bare om, at det er statistikkerne, men det er simpelthen også noget til at kigge på dem. Virkelig, det tænker jeg, der er mange af de her mennesker. Jeg tænker i generelt, der er der alt for mange, der ender på gymnasiet. Gymnasiet er basalt set en slags foruddannelse. Okay, men lad os sige ungdomsuddannelse. En eller anden form, for det kan også være HTX. Okay, okay. Det kan være en eller anden uddannelse efter folkeskolen. Ja, jeg retter ungdomsuddannelse. Yes. At man simpelthen kommer videre i uddannelsessystemet efter folkeskolen. Der var sat penge af til det, og så lige pludselig så var der ikke længere. De elever, der var med på det, de steg i gennemsnit, hold fast, fucking 30% i karakter efter 5 dage. Det vil sige, de lærte at kunne bestå dansk, de lærte at kunne bestå matematik, og det var nok til, at du kom ind på en uddannelse. Og det er fucking vigtigt. Det er sindssygt vigtigt. De lukkede ned for projektet. Det kostede, jeg kan ikke sige, hvor meget det kostede, men det kostede så lidt, at man skulle tro, det var løgn. Og det var altså en af de største kommuner i Danmark, og det var de mest udsatte i den kommune i Danmark. Og siden da, så har de politikerne været ude og været sådan lidt, sat spørgsmålstegn ved det 2-3 år siden, at programmet blev lukket ned. Så har politikerne været ude og stille spørgsmål til, hvorfor? Hvorfor er der lige pludselig, hvorfor er de faldet af på den? Og det er sådan, det har ligget foran snuden på hele tiden. Og I vælger hele tiden at så sige, jamen nu skal vi lægge penge i, at det giver bedre mening, at vi lægger, lad os sige, hypotetisk tal 3 millioner. Det giver bedre mening, at vi lægger 3 millioner kroner i teambuilding, når skolen starter. At folk så kan få lov til at gå på line, og 3. klassen skal gøre det. Hvor det bare sådan lidt, det er ikke dem, der er et problem med. Problemet er, at der er nogle mennesker, der ikke kan finde ud af dansk og matematik, og de ikke kommer videre på en uddannelse, de ikke kommer i job. Og de i ofte mange tilfælde ender i kriminalitet, ligesom deres familiemedlemmer i rigtig mange tilfælde også gør, siger jeg, som har været på gulvet sammen med de her mennesker. Jeg mødte, altså jeg sad og regnede sammen på et tidspunkt, i undervisningssammenhæng, der er mødt over 7.000 unge mennesker. Det har fucking ved noget om det, så det er helt idiotisk, og det er ikke bare på grund af corona, det er et spørgsmål om, at politikerne ikke har vores menneskernes befolkningens bedste interesser at heart, de har deres egen interesser at heart, og Mette Frederiksen, hvis hun kan få nogle flere folk til at være afhængig af systemet, halleluja. Altså, og det er sgu da det, der kommer til at ske, hvis ikke man har gået i skole. Hvis ikke du kan få et job. Jamen, hvor ender du så hen i sidste ende? Du ender med at være en, der støtter Socialdemokratiet, fordi det er dem, der giver dig penge for ikke at lave noget. Ja, og det er bare blevet sat i system her de sidste 2 år. Fordi vi to har jo haft det rigtig nemt under coronanedlukningerne. Altså. Der er jo ingen af os, der har et arbejde, hvor man skal være testet og gå med masker og have kundekontakt og sådan noget. Vi har kunne passe os selv og tjene vores penge, uanset nærmest, hvad der skete, eller nogle gange faktisk, jo mere dårligt der skete for samfundet, jo nemmere havde vi ved at have en forretning, fordi vi tjener penge på at sidde og brokke os over tingens tilstand. Så vi er overhovedet ikke ramt, men tænk på de
eller vi er næsten ikke ramt. Ikke? Jeg kan ikke gå i biografen. Okay, det lever jeg nok med, selvom jeg ikke burde leve med det. Men der er altså mange familier og mange mennesker, der bare er ramt sådan psyko meget, sådan på selvmordets rand, spærret inde i deres hjem med deres børn eller deres forældre, hvis man nu er set af børnenes side. Ikke? Der er virkelig mange, der har haft det så eventyrligt elendigt under det her. Ikke har kunne lære noget, have været i dysfunktionelle hjem sammen med deres dysfunktionelle forældre, som ikke vidste, hvordan de skulle undervise dem. Og ja, det er et mareridt at tænke på, faktisk. Det er et mareridt at tænke på. Og når jeg snakker med folk, som igen, vi har ikke været i det her på samme måde, som mange andre har været i, men når jeg snakker med familier, hvor at jeg kender en mor, som har et barn, og de to, sønnen og moren, de har været sammen i en lejlighed, i fucking nærmest uafbrudt siden den her podcast startede. Og vi er bare sådan et 120 eller sådan noget nu. Så det er sådan, prøv at forestille, al den tid, der har det været hende, der skulle hjælpe med lektier, der har været hende, der skulle underholde, der har været hende, der har lavet mad og skulle støtte, når han har været ked af det, fordi at det har været svært. Altså det er sådan, det er bare så åndssvagt, de der restriktioner er til gavn for ekstremt få mennesker. Der er helt vildt mange mennesker, der bliver ramt af det, og som det ikke kommer til at hjælpe skid. Men prøv at høre, det hjælper til gengæld på vores økonomi, at vi får store donationer ind. Så lad os starte med Benjamin Bajsan, der sender 45 kroner og skriver, nej tak til vaccine, opsøgte en med omikron og fik omikron og får immunitetspas på lørdag. Vi må bare lave mere sort arbejde, hvis det kræver mere skat. Ja. Altså jeg snakkede vi også om før, jeg har en intention om, at jeg skal klare mig godt nok til, at jeg kan få mig min emu, jeg kan få mig mit drivhus, jeg skal have et æbletræ. Der er nogle ting, jeg skal have i livet, når jeg bliver voksen. Hvor vil du gerne flytte hen? Ja, så kan jeg love jer for, lige snart, at jeg har fået tjent nogle penge af det. Nej, jeg er ikke helt nu, men på et eller andet tidspunkt, så gør jeg. Så rykker homeboy sat mig til udlandet og spiller tennis med nogle russiske turister. Eksempelvis på Kypern, som hedder... Kypern. Jeg var også til Kypern. Jeg tager ned og besøger dig, hvis jeg kan finde det. Jeg synes bare, du skal komme ned og hænge ud. Så laver vi podcast fra Kypern. Så har vi Lasse Raffen, der sender 600 motherfucking kroner og skriver, Lars, har du fået købt Hex? Check hex.com. Jeg går ud fra, at det er en eller anden form for kryptovaluta, men nej, jeg har ikke købt Hex, men jeg vil da tjekke hex.com, når du nu så pænt giver os 600 kroner for det. Ja, hex.com. Det er måde, man kan få reklamer, det er hex.com. hex.com. COM. Det har været dyrt domæne, hex.com. Det kunne jeg ikke forestille mig, var billigt. Så har vi fra Yannick Meadow, der sender 50 kroner og skriver 100. Sådan. Tak for de 50 kroner. SergeantLion.dk sender 100 og en flyvende pære. Vi burde lave nogle gifs. Jeg burde opsætte nogle gifs, så vi har noget, nogle sjove, nogle nyby. Fastlytter podcasten, sender 89 kroner. Tak for fastlytter, fast beløb. Tak, nyby. Det er lige præcis, det er sjovt. Jeg begynder at huske navne ud fra superchats. Og så har vi også Nicolas Pil, der sender 50 kroner og skriver, nej til, børn skal holdes fra hinanden. Det er jo fucking ondt. Det er nemlig ondskabsfuldt og straight up idiotisk. Fuldstændig idiotisk. Okay, vi har nogle coronarestriktioner, og dem arbejder vi altså ind i nu. Vi starter på Fjerstik, og det er artiklen her. Er det ikke det, vi kører med, Lars? Det er det, vi kører med. Fjerstik kan være på vej til plejehjemsbeboere. Og det sjove er, at vi sad og snakkede lidt omkring det her med højere ekstremisme kort før vi gik på, i forhold til, hvornår man er højere ekstrem. Og det er sådan, hvis man er coronamodstander. Og Danmarks Radios forside, der står der, Fjerstik kan være på vej til plejehjemsbeboere. Og så citat, det baserer sig mere på håb end på viden. Og så er jeg sådan lidt... Jamen, de er jo højere ekstreme, så. Men det er altså artiklen, og der er to mennesker. Den ene vil du kunne genkende, Allan Randrup Thomsen. Er han bekymret? Han er bekymret, men først så tager vi lige fra... vi tager her Henrik Nielsen, der er professor overlæge. Det vil sige, det er en professor overlæge. Først tager vi professor overlæge bag, og efter så tager vi en professor i eksperimentel biologi. Men først tager vi altså lige en overlæge, som jo faktisk står med det. Det gør den anden ikke. Så nummer et, Henrik Nielsen, han siger... Det er svært, der står jeg. Henrik Nielsen, der er professor og overlæge i infektionssygdomme ved Aalborg Universitet, har faktisk svært ved at vurdere, om man bør takke ja eller nej til et fjerde skud, hvis man er ældre på et plejehjem, skulle træffe beslutning i dag. Det er svært at svare på. Jeg vil foretrække, at man havde nogle flere erfaringer med, hvordan antistofmængden var hos ældre 3-6 måneder efter tredje stik. Men det er jo knap nok gået endnu, siger han. Så her har vi første mand, som er på gulvet, snakker med ældre mennesker, ser ældre mennesker, ser, hvordan sygdommen udvikler sig. Som i menneskerne, ikke i forhold til pandemien, i forhold til sygdommen, hvor mange mennesker, der bliver spredt. Han sidder ikke og kigger på tal, hvor mange mennesker bliver syge, eller han ser på, hvordan bliver den enkelte, den individuelle syg. Okay, så er der nummer to her.
som så siger, nå, og så runder Henrik Nielsen af med, sådan en beslutning baserer sig mere på håb end på viden. Så er der nummer to, Allan Randrup Thomsen, som er professor ved Institut for Immunologi og Mikrobiologi ved Københavns Universitet. Så det er der altså en, som fokuserer mere på, hvordan den spreder sig på tværs af det hele, men ikke hvordan det påvirker individet. Og for mig at se, der er det individet, der er det vigtige. Han siger, at vi har et problem med smitte på plejehjem, og vi ser også, at nogle beboere dør. Og nogle beboere på et plejehjem, der dør. Hold da fest. Jeg troede, man levede for evigt på et plejehjem. Ja. Og derfor vil det være relevant at give dem et fjerde stik, nu hvor det er omkring, hold fast, 3 måneder siden, de har fået et tredje stik. Så her der har vi altså en, som er læge, som siger, for personen, der får stikket, der er det ikke, der ved vi ikke, der ved vi ikke rigtigt, hvad der kommer til at ske, og hvordan ens krop kan håndtere det. Og den anden, han siger, i forhold til smitten, i forhold til, hvor den rykker hen, og hvor meget der kommer ud af det, der kunne det give mening. Jeg vil hellere lytte til en, som der siger, at at Paul på plejehjemmet, han får det dårligere eller bedre, end jeg vil høre på en, der så siger, nå nej, men det kan jo være, at den spreder sig. Spredningen er for mig irrelevant. Det, der er vigtigt, er menneskerne, som det påvirker. Jeg har også set, nu skal jeg nok slukke for det her billede, af den professionelle hypokonter og talsmand for medicinalindustrien, Alex Randrup Thomsen. Allan Randrup, ja. Men at der også kan være nogle uforudsete virkninger ved de her vacciner, at man kan blive mere modtagelig over for andre sygdomme. Jeg tror, det var inden, hedder hun Christine Stabel Ben. Hun er også en vaccineforsker, der talte med Martin Aarup i hans program Samfundstanker, som jeg synes, man skal gå ind og følge. Det viser sig jo, at det godt kan ske, at når man bliver mere immun for noget med en slags vaccine, kan det godt være, at man bliver mere modtagelig over for andre typer infektioner. Men det er overhovedet ikke, det virker overhovedet ikke som noget, som de her tilhængere af vaccinerne, de koncentrerer sig et eneste sekund om. Det er nærmest bare som om, de er ansat direkte af BioNTech eller Pfizer eller et eller andet, der bare siger, en vaccine godt, 2 vacciner dobbelt så godt, 3 vacciner 3 gange så godt, og så derudaf uden nogen som helst form for skelen til, om det rent faktisk er så godt. Ja, det er helt åndssvagt. Men de har altså åbnet op for noget af tingene. I går der havde de pressemøde, hvor at det var Magnus, der stod og fortalte om det. Jeg overvejede at se med, fordi jeg ville fejre det, men jeg var også bange for, at der ikke ville ske en skid. Og der er ikke rigtig sket en skid. Så der står her, klar til popcorn, portrætter og popmusik. Her overblikket over, hvad der åbner. Du kan se frem til mere festlige dage fra på søndag, men en tur på natklub må du vente med. Det har de været helt vildt bange for, at folk skulle være fulde og rende rundt og reproducere med hinanden. Og sådan og have det sjovt. Ja, det er sjovt, det må man sgu ikke have. Men altså, vi tager nummer 1 her. Biografer, teater og spillesteder. Hvis du skal se film, så behøver det ikke længere at foregå hjemme i sofaen foran TV'et eller på din bærbare computer. Biografen, jeg er så træt af Danmarks Radio og deres måde at beskrive tingene på. Vi skal stoppe med at tage Danmarks Radio-artikler, kan jeg mærke. Men jeg går ind på Danmarks Radio, fordi jeg er uenig med det, den måde, de formidler tingene på. Og jeg kan godt lide, at jeg vil se det, jeg er uenig med, i stedet for at jeg bare sidder og læser indblik, som jeg er fucking for. Præcis. Jeg læser ikke Danmarks Radio for at få nyheder. Jeg læser jo Danmarks Radio for at se, hvordan mine politiske modstandere portrætterer og beskriver verden. Men biografen skal nemlig i gang med at poppe popcorn og vise film igen fra søndag. Også teatrene må flå tæppet til side. Spillestederne får lov til at åbne. Men det bliver med begrænsninger. Koncerterne skal foregå siden, og publikum skal beholde mundbindet på under koncerten for at begrænse smitten. Ja. Af den grund, prøv at forestille dig at være, lad os sige, jeg er Østkyst Hostlers, jeg er Bossy Bo, der står dernede, og Østkyst Hostlers, og Vest, og så står folk der. Eller de skal sikkert blive siddende. De må sikkert engang stå op. Jeg har været til Østkyst Hostlers første siddende koncert nogensinde ude på Nørrebro Teater for 10 år siden. Det lyder gammelt. Ja, det var ret grinende. Så var, de var, så kommer de ud og så siger, hey, hvad så Nørrebro Teater? Og så Pike sådan, første gang vi har lavet en siddende koncert, men nu giver vi den sgu gas. Og så var min kammerat Patrick, vi var sådan lidt, vi sad på allerforreste række lige midten, og du ved, der står et par legender og rapper og sådan noget i hovedet, og så er det sådan lidt, Patrick, nu rejser vi os op, og så giver vi den hele armen. Og så rejste vi os op, og så gik der lille og roligt, og så rejste, du ved, folkene omkring os op, og dem bag os, fordi de kunne ikke se noget og sådan noget. Det var fucking meget. Nå, men anyway. Spillestederen får lov til at åbne, men skal være begrænsninger, foregå siddende, og publikum skal beholde mundbindet på under koncerten for at begrænse min. Kulturministeren, Ane Halsbo Jørgensen fra Socialdemokratiet, fortalte, at sundhedsmyndighederne havde indstillet til, at der ville komme et loft på 350 siddende gæster på kulturstederne. Men efter dialog med kulturbranchen, går man efter et loft på 500 gæster. Og jeg er sikker på, at begge tal er reddet direkte ud af røven. Det er Anne, bare den store terning, de har slået med, og så er de kommet frem til et tal. Ja, det har ingen som helst evidensforskning, noget som helst. Ingenting overhovedet.
hvilket stadig forhandles om. Det burde ikke være noget, der forhandles om. Enten er det rigtigt, eller også er det forkert. Det er sådan en, det er ikke sådan en, det er jo ikke, man ikke forhandler om. Det er bare sådan at sige, nå, det skal, og i øvrigt så er Nick og Jay lige aflyst deres arena-turné, tror jeg. Så, er hvilken grund af coronagrunden? At det var, de havde annonceret det i 19, for den skulle komme i 20, og så kom i 21, og så kom i 22. Et røvtidspunkt. Og lancere et eller andet nyt koncept, eller en turné, eller et eller andet. Det skulle være deres fire, og sådan et eller andet. Og de aflyste den, og så sagde de, fordi de ikke kunne gøre det, fordi at de gik op i kærlighed og frihed. Og der var sådan lidt, base nok alligevel, Nick og Jay. Nå. Der er nogle kunstnere, der har vist sig at være venner af folket, om man så må sige. Venner af frihed og individuelle frihedsrettigheder. Det kan de klappe sig selv på skulderen for, ja, hvis gør man det for forstår fanden. Den. Klappe sig selv på skulderen. Jokeren. Jeg tænkte også, det var sgu da ikke Nick og Jay, der havde sagt det. Det var da det var Jesper, der havde tjent nogle skejser. Ifølge Venstres Janne Jørgensen er der dog et flertal i epidemiudvalget, der mener, at det skal være muligt at samles flere end 500. Så selv epidemiudvalget synes også, at der skal være flere mennesker. Så hvad er det, der skal forhandles om? Hvorfor så ikke bare sige, jamen store vega må gerne tjene de penge, store vega kan tjene. Ja, og så sige, hvis du er 80 år og syg, så lad være med at gå til koncert for guds skyld. Men alle os andre, der godt vil have noget indhold i vores liv, som ikke var evigt, I må altså godt gå ud og have det lidt morsomt til en afveksling. Så er der alle museerne og indendørs sportsarrangementer og akvarier. Hvis du er inde og se, hvad der er dyreliv i havet, så kan du også det. Akvarierne må nemlig også åbne igen. Indendørs idrætsarrangementer, hvor det kræver billet. Hvor mange akvarier er der i Danmark? Der er den blå planet. Sådan noget. Ja, det var Kattegat-centeret, blå planet, det der ude i Helsingør. Okay, der er så mange alligevel. Der er ikke et par stykker, men det er jo stadigvæk, altså, det er jeg er sikker på, at corona ikke smitter af, at man får lov at røre ved en søstjerne. Altså, det er sådan, det, Og i hele perioden har du heldigvis godt måtte gå ned og træne. Grunden til, at jeg har det her sår i panden, det er jo fordi, jeg har været til træning og været relativt mange mennesker i relativt tæt kropskontakt, og men det må man godt, men du må ikke se en film i en biografsal. Nej. Men du skal have coronapas. Så er der foredrag, højskoler og kirker. Og hvad, okay, bare lige ind det. Nu render jeg lige. Efterskoler, ja, de skal fandme have lov til at være på efterskole. Der skal eleverne være. Men højskoler, som er identisk til efterskoler, de må ikke, okay, identisk bob og bob. Efterskoler, der er der nogle. Der bliver nok drukket lidt mere rødvin, og der bliver drukket lidt mere på en højskole. Ja, præcis. Men højskoler har holdt lukket hele tiden. Altså, det er sådan en, hvad fanden foregår det der? Højskole, der har været restriktioner på, hvor man går på højskole, så der har været, det giver slet ikke nogen som helst mening. Men nu højskoler, foredrag, højskoler og kirker. Så der står her, hvis du har lyst til inspiration, foredrag, kursus, eller på højskole er der også mulighed for det. Folkehøjskoler, kulturhus, aftenskoler og folkeuniversiteter kan igen åbne fra på søndag. Igen, hvorfor har det overhovedet holdt lukket? Og der er også en begrænsning på 500 siddende gæster. Til eksempelvis et foredrag, hvor det også er sådan lidt helt seriøst. Altså, det er bare, så hiver man lige et tal ud af det. Så er der zoologisk have, har de også åbent igen? Ja, udendørs aktiviteter, de har været lukket, mens at indendørs træning har været åben. Du har ikke kunnet spangulere rundt og se på pingviner med god afstand til andre mennesker, men hoste andre mennesker ned i hovedet, mens du er ved at cross-color choke dem. Det må du godt. Heldigvis. Heldigvis. Må man gerne det. Og så starter du. Du kan også tage i forlystelsespark, rutsjebanetur, hvis du fra udendørs sportsarrangementer, hvor man sidder ned og har billet, er også åbne. Så har vi natlivet, som stadigvæk er lukket. Og det er sådan noget, hvor man tænker, det kunne de godt have ændret om på. Men hvis du har håbet at tage i byen natten til søndag, så kan du godt parkere den idé. Natlivet må pænt vente lidt endnu. Som om, at de pænt venter. Altså, det er sådan, du er tvunget til ikke at holde åbent. Hvis du holder åbent, så byder vi dig og smider mænd med pistoler. Ja, og restauranten må også nøjes med at skænke drikkevarer ud indtil kl. 22. Det gør da for helvede ingen forskel, om man får sin edelweiss øl kl. 22.30 eller kl. 23. Edelweiss i... Oh, nej. Men det er en god idé. Desuden skal gæsterne fortsat forlade spisestedet kl. 23. Det fortsætter indtil videre frem til den 31. januar. Så det er bare sådan, hvorfor i alverden... Indtil videre, og hvornår bliver det så... skal vi helt ud af vinteren, før de begynder at lade folk have det sjovt igen? Nej, Magnus Heunicke understreger, at der dog ikke er nogen slutdato. Han understreger, at tyranniet fortsætter ufortrødent i basalt set måske uendelig lang tid. Som gælder også for badeland, forsamlingshus, spilhaller, der fortsat må holde lukket.
Jeg synes, det er helt hen i vejret. Men det er ikke helt hen i vejret til gengæld, at vi har fået en masse herlige donationer. Det sætter vi stor pris på. Vi har nemlig her fra Danskvand 1, der sender 20 kroner. Tak for de 20 kroner, Danskvand 1. Vi har fra Yannick Meadow, der sender 50 kroner og skriver, jeg prøvede at sende 100 kroner. Det var markerne, der sendte 50 kroner først, skrev 100. Og tak for de 50 kroner. Eller de 100 kroner i alt. Så har vi også fra, hold da fest, nu fløj den lige op her. Det flyver ind med penge lige nu. Så har vi fra Palle Kløberg, der sender 20 kroner og skriver, Lars, hvor laver du jiu-jitsu henne? Det gør jeg i jiu-jitsu-træningscentret. Ja. Så nærmere kommer jeg det ikke. Nej, men nærheden af Struer er der, det plejer at ske. Scandinavian Heritage sender 200 kroner og skriver, det næsten som om, at livet handler om langt mere end bare fysisk sundhed. Hvad med økonomisk sundhed, social sundhed, kreativ sundhed, retsmæssig sundhed osv.? PS, pokker til at mætte minkmorder Frederiksen. Ja, økonomisk sundhed, social sundhed, kreativ sundhed, retsmæssig sundhed. Det er lige meget. Det er lidt det, de har sat over styr til fordel for... For 80-årige syge menneskers sundhed. Ja, som det jo fandme nærmest engang virker som om, når man så siger, nu skal de have fjerde stik, og lægerne siger, det er en dårlig idé, men vi har en eller anden dude, som der er herre bange for alt muligt, som synes, det er en god idé. Og så har vi Deal Vinde Productions, der sender 20 kroner og skriver, min kat har ikke længere orm. Det er godt, den ikke det, har det er ordene, vi runder den her podcast af med. Katten, der ikke havde orm. Fortsætter vi ind på Patreon. Det tror jeg nok, vi gør. Vi fortsætter ind på Patreon lige om et splitsekund, så hvis du ikke har fået nok af os, så er det ind på patreon.com/ytringspligt. Vi er live, og alt, hvad der kommer ind i chatten, uanset om du har sendt superdonation, eller om du bare vil sige, Lars, har du farvet dit hår? Det så er der blevet skrevet før. Har du farvet dit hår, Lars? Så kan du få svar på den slags spørgsmål ind på Patreon. Farvet gråt. Patreon.com/ytringspligt. Der er link i beskrivelsen. Og så har vi sgu da sikkert også nogle andre historier, vi ikke nåede igennem. Ja, yeah, jeg kan snakke om, at jeg har fået et jobstilbud som radiovært. Ja, det er sgu da faktisk meget sjovt. Det tager vi at snakke om. Har du... alle spørgsmål tager vi det andet. Det er meget sjovt, fordi jeg har også nogle spørgsmål til. Vi ses. Patreon.com/ytringspligt. Lige om lidt. Tak fordi I har støttet os. Og hej. Finder du trompeten nu?